Velkommen til Wolf Tactical, og velkommen til vores lille video her på YouTube. Hvis du ikke allerede abonnerer på kanalen, så tryk på en lille klap hernede i hjørnet, og så får du de videoer, som vi sender ud. I dag skal vi kigge på nogle nye tasker og pouches fra Miltech af. Og den første, vi starter med her, det er en lidt større taske af slagsen. Typisk sådan en, man har brug for til lidt større ting, som ikke kan være i sjovt nok, en mindre pouch end den her. Hvis vi kigger bagpå, du kan se her, du sætter den på via mollesystemet, helt klassisk. Knapper den op hernede, og så kan du tilføje den ned i din rygsæk, eller hvad du skal sætte den på. Forfra, igen relativt simpel taske, vi taler om her. Du åbner og lukker via spændet. Det, der så til gengæld er lidt fedt ved den her, det er på indersiden har du sådan en gummimembran, så den er rigtig god, når det er dårligt vejr. Så har du hernede, vi kan lige prøve at gå lidt tættere på, og se her, mulighed for at spænde fuldstændig til. Og nede i selve, kan man sige, rummet her, er der et stort rum. Og det gør, at de ting, som normalt ikke passer i lidt mindre pouches, de passer i hvert fald i den her. Der er mange af jer, der vil sige, eller vil kunne se, at den ligner nogle af de samme størrelser, som kan sidde i basis. Det var den første, vi kiggede på. Nummer to, som egentlig er to mere eller mindre identiske, bortset fra farven. Den her. Den kommer til velcro, det vil sige, at du kan have den siddende på vesten, du kan sidde den på rygsækken. Du har hurtig adgang til at få revet den af, hvis det er det, du skal have brug for. På forsiden her, ligeledes, plads til at sætte dit velcro-mærke på. Så har du lomme her. Kommer her. Så har vi selve i hovedrummet. Kommer lige hen til dig her. Du kan se her, der er det her mesh, så du kan lægge lidt mindre genstand ned, så de ikke farer rundt. Modsatte side, plads til kuglepenne eller andre ting, der skal sættes fast. Og så har du selvfølgelig selve rummet. Den er super fed at have siddende på sin vest eller på rygsækken og lige kunne tage den af, når man skal bruge den. Meget bekvemt. Den sidste, jeg lige vil vise jer. Kigger lige på den her. Ja, som du kan se, igen, vi bruger mollesystemet. Klikker op og i her på bagsiden. Der er lidt flere, kan man sige, funktioner på den sidste her, så lad os stille og roligt lige løbe den igennem. Forrest åbner du op. Så har du to mindre rum her. Så har du et lille rum her med lynlås. Og det, der er fedt ved lynlåsene her, det er, at du kan altså benytte den også, selvom du har handsker på. Den er nem at få fat på. Så lukker vi lige op til hovedrummet. Igen. Lille lomme foran, lille lomme bagved, og så har du selvfølgelig selve rummet. Det her, det er en super fed en. Du kan også have den siddende i dit bælte, når du bare er ude at vandre. Rygsækken, you name it, der er næsten ikke nogen grænser for den her. Den sidste detalje, jeg lige vil sige, det er, at man har påsat, kommer lige lidt tættere på igen, man har påsat de her elastikker, sådan at, fantasien sætter grænser for, hvad du lige kan have sat fast i den her. Så det var reelt set tre pouches fra Miltech. God fornøjelse. Klik på linket nedenunder, så kommer du ind og ser mere. Tak fordi du kiggede med, vil jeg have sagt.